Velkommen til en fucking ny video. Er du sindssyg? Hvad det er så dejligt i dag. Det er helt vildt. Jeg tror det er de der 17-18 grader. Men i morgen bliver det cirka 7 grader. Kun her i Skandinavien, Sverige og Danmark. Er du sindssyg? Men ja, jeg skal lige tage Biltema, for jeg skal købe sådan nogle slags runde ringe, hvor man ligger i variatoren. Og så kan jeg lige så godt fortælle, hvad der er sket, når de der tabertyve begyndte at skyde efter mig og vil have min kærestes grosser. Så ja, vi tænder lige grosseren her. Ups. Ja. Den tænder faktisk altid på første gang. Jeg har lagt sådan nogle høretelefoner ind i mine ører, for den lyder alt for meget. Altså det er helt vildt, men altså det gør så ondt i ørerne, at det er helt vildt. Men nu kan jeg næsten ikke høre den, så det er ret godt. Men det kan I godt. Men jeg tror jeg fik en besked fra kæresten. Skal vi se? Nej, det gjorde jeg ikke. Er du sindssygt ensom? Ej. Er I klar? Så kører vi sgu. Vent, jeg skal lige se om jeg skal tanke. Ja, der er ikke noget bens. Okay, vi går lige op og tanker. Og så kan vi fortælle hvad der skete. Selvfølgelig kommer der også en video meget snart. Ja, der kommer en video meget snart. Hvordan alting skete. Og I kan jo se alt. Hvordan de også prøver at sigte på mig og alt det. Jeg ved at i dag er der ikke noget bens? Laver du sjov med mig, mand? Jeg tror den er tom for bens. Er du sindssyg, mand? Ja, jeg tror den er tom. Ja, den er tom for bens. Det var sgu da nederen. Er du sindssyg, mand? Det er godt at benzintanken er lige herovre. Jeg ved, at der er utrolig meget politi i dag. På grund af, at det så godt vejr. Især på motorcykler. Okay, så tanker vi. Er der nogen, som har prøvet at tanke diesel i noget, som kører på benzin? Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad skete der. Er du sindssyg? Sådan, det burde være nok. 4,5 liter, eller 4,29. Sådan der. Ligesom en jomfru. Jeg har fået en besked, og selvfølgelig er det kæresten, hvem ellers? Jeg håber, at det var benzin, som var problemet, at det ikke er noget andet. Er du sindssygt varmt? Ja, det var benzin. Thank you.
jeg skulle der eller ikke. Så jeg prøver bare at køre lidt rundt for at se, hvis vi kan finde et eller andet fedt. Sindssygt godt at filme. Er du sindssygt, jeg stammer, og jeg snakker utrolig mærkeligt. Det er bare for, at jeg er så vant til at snakke svensk, dansk, engelsk og min egen sprog derhjemme. Så I må undskylde, hvis jeg siger nogle ord forkert. Er du sindssygt, jeg var ved at ryge hernede, mand. Men jeg kørte den her vej her. Så jeg kørte bare derudad, og jeg tænkte på, hvad skal jeg lave? Så jeg kørte meget længere frem, end hvor jeg er nu. Jeg kørte lige præcis der, hvor jeg mødte ham der manden, hvor han sagde sut eller smut. Det er lige præcis der, det skete. Og det er meget tæt på en ghetto her, hvor jeg bor. Så lige pludselig kommer der to drenge, og de begynder at råbe og sige, at jeg skal give dem mine kærestes brosser. Og de peger pistolen mod mig. Så jeg kan se fra lidt lang afstand, at den lille hul der, hvor der er ved enden af pistolen, den er ret lille. Og jeg ved, at når det er en ægte pistol, så er den ret stor. Så når jeg kommer tættere på og ser, at det der hul er lille, så begynder jeg bare at give fuld gas. Og lige pludselig, de der tabere, de begynder bare at skyde efter mig. Så de skyder nogle skud, og lige pludselig, så kan jeg mærke, at jeg får noget i ryggen. Og det gjorde så ondt. Sådan der. Er du sindssyg, mand. Okay, vi skal selvfølgelig låse den. For man kan ikke stole på nogen mere den her tid her. Vi skal lige finde nøglerne. Ja, som I ser, den her, den er ikke koblet til noget. Det er bare for, at jeg ikke skal blive døv, når jeg kører. Okay. Sådan der. Ej, vi tager bagdækket. Er du sindssyg? Sådan der. Okay, vi skal opad. Jeg skal lige vise jer, hvilken ringe jeg skal købe. Altså, det er den, man ligger ved variatoren, når man skal lukke den. Og ved, hvad hedder det, ved koblingsklokken. Det er den her, inden man lægger den sidste ting på. For jeg har kun én ved variatoren. Okay, så har jeg fundet dem. De her, de er lidt tykkere der, men jeg tror, de kommer til at passe. Så ja. Sådan, så kører vi der hjem af. Jeg tror ikke, den her video, den kommer til at blive så spændende. Så ja, jeg har alligevel ikke så meget batteri tilbage, så den kan slukke noget som helst. Som jeg var med til det der scooter meetup. De fremkædede dem så godt, at det er helt vildt. Det kører så meget bedre. Okay, vi tager en anden vej hjem. Den her, den er meget mere risikabel, for vi skal kun køre på en vej. Er du sindssyg? Prøv lige at se de der kærestepar. Hvad er det der for mærkelig cykel? Er du sindssyg, mand? Rigtig kærestepar. Så er han der, hvordan han kører, mand. Vil du skæle min kokke eller hvad, mand? Jeg er plads til kongen. Så er vi næsten hjemme, er du sindssyg, mand. Altså, Forsen, den kører rigtig, rigtig godt nu. Altså, virkelig, den kører som en drøm, jeg svæver. Den gearne, alting, det er virkelig, virkelig godt. Og man kan virkelig mærke, at efter den er blevet kørt til, den kører så meget bedre. Sådan er det med alle maskiner. Som skrev på Facebook, men kan høre, at du ikke ved så meget om knallerter. Okay? Er det derfor, alle sammen spørger mig om min opsætning? Gå væk med dig, din taber, mand. Er du sindssyg? Altid
altid, når jeg har lagt en ny scootervideo op, hvor jeg virkelig fyrer den af og sådan noget der, er der altid nogen bros, som spørger, hvad opsætningen er. Men selvfølgelig skal der altid være haters. Det er der altid.